Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til min fødselsdagsvlog. Hey! Jeg er officielt 26 nu, og selvom det første er i weekenden, at vi sådan rigtig skal fejre det, så bliver i dag også super hyggeligt, fordi det skal jo markeres på en eller anden måde. Lige nu der står jeg hjemme hos min mor på Fyn, fordi selvom jeg er 26, så er jeg altså ikke stor nok til at vågne op et andet sted end hjemme hos min mor på min fødselsdag. I dag skal som sagt bare være en stille og rolig dag, og derfor så er jeg også bare stået op sammen med min mor, og så har hun lovet at køre mig ned til træningscenteret, så jeg lige kan starte min dag ud med det, jeg elsker allermest, nemlig træning. Og så skal jeg bare få det hygge og spise noget brunch og bare nyde Svendborg, når jeg engang er færdig. Og ja, Futte han er selvfølgelig også med, han sidder herinde. Hello and good morning. Og han har sagt, at jeg skal tjekke min mail, fordi det er åbenbart der, min fødselsdag skal være. Det er egentlig noget, du har bestilt, så vidt som jeg har forstået, ikke? Men det er ikke noget at komme, desværre. Så du har sendt mig en mail med et eller andet sted for. Det forstår jeg ikke, hvad jeg er. Er det ene en ekstern harddisk? Mm. Yay! Og det andet en try? Mm. Yeah! Det kan en YouTuber gave få. En tripod og en ekstern harddisk. Nej. Det må man ikke, og slet ikke, når man er 26. Tak for gaven, skat. Tak for mig så. Og træde ind i fitnesshul til Svendborg er lidt det samme som at komme hjem. Det var simpelthen min første træning som 26-årig. Det gik jo ganske glimrende. Nu vil jeg drikke den her, gå hjem til min mor og gøre mig klar til brunch date med Futte. Jeg kom hjem, fik gjort mig klar, og nu er vi altså på vej ned til Svendborg. Vi har bestilt bord på den café, der hedder Under Uret. Hvis I er fra Svendborg, så kender I den måske godt. Den er super hyggelig, og jeg håber lidt, at vi kan få et bord udenfor, sådan, så vi kan sådan kigge lidt ud over Svendborgs gågade, fordi Svendborg kan noget, og Svendborg kan virkelig noget, når vejret er godt. Og det er det lige nu, fordi jeg er opfølgelig stager. Så er vi kommet frem, og vi har besluttet os, at vi skal have sådan noget brunch-tallerken. Det fungerer sådan set bare på den måde, at man krydser af, hvad man gerne vil have. Ja, lækkert. Tough choices, her. Huh? Lad os se, venner. Vi har en bolle med smør. Vi har noget laks. Noget brownie. En smilæg. Og noget ananas. Det er altså lækkert. Håber jeg. Så fik vi spist lækker, lækker brunch, og nu er planen, at vi går lidt rundt i Svendborg. Jeg har nogle ting, jeg skal købe til de fødselsdagsfester, jeg skal holde i weekenden. Og Futte, han har et bryllup, han skal skyde i weekenden, og han har glemt sine fine sko. De eneste sko, han har med, er Crocs med lyn på. Så det skal vi også lige have fikset. Det starter stærkt ud, synes jeg, med grine. Jamen altså, det bliver man jo nødt til at have, venner. Jeg skal bage den mest frødrende kage til min fødselsdagsfester. I skal glæde jer til at se vloggen. Nu har vi faktisk fået købt en hel masse ting ind. Nu mangler vi bare sådan selve aftensmaden til i aften, så nu går vi i Kvickly og får klaret det. Og jeg tænker, at vi skal lave hjemmelavet pizza, for det er lækkert. Har du tænkt dig at bruge 300 kroner på sådan en der? Det virker fornuftigt, synes jeg. Ja. Kævehul var jeg ret sikker på. Her ser vi en kat, der ikke fatter, hvad der foregår i verden. Fuldstændig. Sådan er det jo hver dag. Jeg tror, vi har fået købt hele Svendborg. Vi har virkelig købt mange ting, og har brugt langt flere penge, end jeg lige sådan først havde planlagt, vi skulle. Men altså, nu er vi færdige, og nu er vi på vej hjem til min moder. Hvis hun er kommet hjem, så ved jeg faktisk ikke helt, om hun er. Vi havde ikke rigtig tid til sådan at sætte os noget samlet i morges, fordi vi bare skulle afsted afsted, og hun skulle på arbejde, og bla bla bla. Men jeg håber, vi har tid til at hygge en lille smule, når hun kommer hjem igen. Klokken er 1:30, og vi er lige kommet hjem med hele det her. Okay, den her, ikke? Det er sådan set Futte, der har købt sko. Så den tæller ikke. Men ellers, så har resten ting, jeg har købt ind til kage og fødselsdag og sådan. Jeg vil gerne lave sådan en talkage på lørdag, når min familie kommer. Og så har jeg købt alt muligt ind til det. Og så har vi også købt rengøringsmiddel på Futtes opfordring i normal. Og jeg har købt ind til noget hjemmelavet pizza til aftensmad. Og ja, jeg ville gerne lave et haul, men jeg er simpelthen bange for, at det tager 80 år. Jeg kan jo forsøge mig med at lave et forholdsvis tjept haul. Der er altså pizzadej, spinat, flag, for det skulle jeg bruge til et Insta-billede. Rengøringsmiddel. Så har jeg købt en masse sådan forskellige chokolader til at komme oven på den talkage, jeg skal lave. Og jeg har også købt sådan en Monster iskaffe.
Og resten, det er ellers bare ingredienser, sådan noget som flødeskum og mel og sukker og alt sådan noget til de kager, der skal bages. Jeg vlogger selvfølgelig også de dage, jeg rent faktisk holder fødselsdagen, så I får lov til at se hele processen. Så jeg synes ikke, jeg skal stå og snakke jeres ører endnu. Vel, nej. Jeg får lige sat mig ned for at drikke en iskold Pepsi Max, og så banker det på døren her hjemme med min mor, og jeg tænker, hun har sikkert bestilt en pakke eller et eller andet. Så åbner jeg, og ser, at der står en mand med en buket, så tænker jeg, nå, Mutti har hemmelig beundret. Og så nu kan jeg se, at der står her Katrine Appelonsen, min mors adresse, fra Mia Friis. Så min søde, søde, dejlige YouTube-veninde har altså sendt mig blomster hertil. Og åbenbart står vi så frem til, at jeg var her og har fat i min kæreste og alt muligt for, at det kunne lade sig gøre, så det så cute. Tak, venne. Ja, yeah, I appreciate it. Ej, hvor er den sød. Se. Ej. So cute. Nu er min mor kommet hjem, og hun havde sommer også ting og sager med. Oh, best birthday ever. Og så har hun den her med. En Pepsi Max med lime. En Marabu med Oreo. Man skulle næsten tro, hun kendte. Den er endda færdig. Man skulle næsten tro, hun kendte den. En underground ice cream. Jeg har også købt is til aften. Tillykke, min skat. Sorry, jeg altid er så stresset for din fødselsdag. Elsker dig og elsker at være vidne til det skønne, fantastiske menneske, du udvikler dig til. Din rejse her har sin punkt, men hold op. Du klarer dem så godt, min skat. Jeg er stolt over at være din mor. Plus 500 kroner på mobile. Ej. Det er altså, ja. Det gør den nemlig. Der er sket det, venner, at mit armbånd er gået i stykker. Den trofaste seer ville vide, at jeg for en måned eller to siden købte et guldarmbånd med to hjerter og et sølvarmbånd med to hjerter. Og så gav jeg sølvarmbåndet til min søster, som jeg ikke har set i rigtig, rigtig mange år. Og så har jeg selv gået med guldarmbåndet, så vi ligesom var forenet på den måde, eller hvad man skal sige. Og det armbånd, det har selvfølgelig betydet rigtig meget for mig, fordi det er også det, der symboliserede, at vi har fundet hinanden igen. Og derfor, det var en lang smør for at forklare, at vi er på vej ned i Glitter for at se, om Glitter Svendborg har, har armbåndet tilbage i guld. Jeg havde den heldigvis, venner. Yeah. Jeg fik mit armbånd. Og ja, jeg købte. Og nu skal jeg til at lave noget aftensmad. Vi skal have hjemmelavet pizza. Eller hjemmelavet. Vi har købt dejen færdig. Og den mutti, jeg skal have, kommer til at indeholde søde kartofler, champignoner, squash, pesto og sådan noget ost, tænker jeg umiddelbart. Og de søde kartofler skal jeg altså lige have lidt først. Skræller dem. Skær dem skiver og putter dem i ovnen, sådan så de når at blive ordentligt gennembagte. Så de ikke er sådan helt hårde, klamme og tykke. Og foodies med pastasauce, ost og en lille smule champignon. Jeg vil lige lave en lille taste test på min lave taste test. Det er lækkert. Nu skal I høre, søde venner og veninder. Klokken den er 21.37 om aftenen, og jeg er officielt blevet 26 år gammel. Jeg er nemlig blevet klokken 20.21. Og jeg er så gammel, at jeg faktisk er ved at være træt nu, så nu sidder jeg faktisk bare og redigerer vloggen. Og ser tilbage på en meget stille og rolig, men også meget, meget dejlig fødselsdag. Jeg synes virkelig, det har været en hyggelig dag, og jeg glæder mig til weekenden, hvor jeg skal fejre det med min familie. Jeg håber, jeg synes, at det har været okay hyggeligt at følge med i, ja, i dag, selvom at det ikke ligefrem er fordi, at der er sket det vilde, men jeg har hygget mig, og det er jo det vigtigste. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har lyst til at like og abonnere på min kanal, om I gerne så i hvert fald som en form for fødselsdag til mig. Og hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv fødselsdag ned i kommentarfeltet, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste vlog. Hej hej!